Hej, mit navn er Philip Rankenberg. Jeg er partner her i Manovision. I dag vil jeg tale om hjernerystelse ud fra et kropsterapeutisk perspektiv. Så lige allerførst nogle vigtige ting. Det, jeg taler om i dag, det er det, som vi på dagligdansk ville kalde for en hjernerystelse. Det er det, der klassificeres som en mild hjernerystelse medicinsk set. Der findes også mere voldsomme typer af hjernerystelse. Så hvis du eller nogen, du kender, har været udsat for sådan en af den slags voldsomme typer hjernerystelser, så kan du ikke regne med al den information, som jeg giver i videoen her. Hvis du har brug for generel information om hjernerystelse, så kan jeg varmt anbefale Hjernerystelsesforeningens hjemmeside. Og jeg kan varmt anbefale den her bog. Den hedder Hjernerystelse. Kom godt igennem. Og den er skrevet i et meget let forståeligt sprog og fungerer også som et rigtig godt, enkelt, overskueligt opslagsværk og dykker meget ned i de forskellige faser, der kan være og oftest er i kølvandet på en hjernerystelse. Det, som er interessant ved fænomenet hjernerystelse, men også er dybt, dybt frustrerende for dem, som bliver udsat for det, det er, at der er ikke nogen sammenhæng statistisk set mellem, hvor, man kan sige, hvor voldsom ulykken var, og så hvordan det efterfølgende forløb bliver, om man oplever, at det tager lang tid at blive rask, eller om det tager kortere tid. Og det er selvfølgelig et af de elementer, som gør det rigtig udfordrende, når man har fået en hjernerystelse, og efterfølgende, altså hvis man har med en, skal prøve at finde ud af, hvordan søren kommer jeg mig oven på det her. Så, her kommer det første sådan kropsterapeutiske billede, som jeg vil introducere. Og essensen i de her kropsterapeutiske billeder, det er, at det handler om, hvordan vi som mennesker oplever at have, i det her tilfælde, hjernerystelse. En af de store udfordringer, når man har men efter hjernerystelse, det er, at man hurtigt bliver træt, man har svært ved at koncentrere sig, man kan være lysfølsom, lydfølsom og mange andre symptomer. Så det første kropsterapeutiske billede her, det er, at det ikke er dig, der er blevet dårligere til at koncentrere dig, eller dig, der er blevet mere lysfølsom eller lydfølsom. Det er hjernen, og det er fordi hjernen er blevet mere selvcentreret. Man taler om, at den grundlæggende problematik i hjernerystelse, det er, at hjernen oplever en energikrise. Og det er det, jeg mener med, at den er blevet mere selvcentreret. Den er simpelthen mere orienteret omkring sine egne processer, og på den måde har i virkeligheden ikke så meget overskud til at give dig den energi, som du normalt er vant til at have. Så tænk på det ligesom et hvert andet redskab. Du har en god hammer, du har været vant til at bruge rigtig meget, den ligger rigtig godt i hånden, og pludselig er der noget skiftet, der knækker af, så har den pludselig en helt anden balance, og du kan ikke bruge den lige så godt, indtil i hvert fald, at den bliver repareret igen. Og det er det samme her, det er, at dit centrale redskab, nemlig hjernen, at det har fået en skade, og nu er det koncentreret om at komme til at hele sig selv. Så det er et vigtigt perspektiv at huske på, at har du men efter en hjernerystelse, så forsøg ikke at tage det personligt. Det er ikke dig, den er gal med. Det er sådan set bare et af dine redskaber. Og det kan i langt, langt de fleste tilfælde godt repareres. Det næste kropsterapeutiske billede, jeg vil introducere, det er, at hjernen og kroppen, og i virkeligheden er det nervesystemet, jeg taler om, at de er kommet ud af synk. Så et af de områder, hvor det at behandle en klient med hjernerystelse er anderledes end stort set alle andre former for problematikker, vi møder som Manovision-kropsterapeuter, det er, at der er en udtalt forsinkelse i kroppens reaktioner. Og det gælder både for mig, når jeg står og behandler en klient, at de reaktioner, der kommer på det arbejde, jeg gør, at de tit er forsinket. Men det kommer også for personen selv, når klienten er derhjemme, hvis de gør noget, der belaster, det kan være noget så simpelt som at gøre rent, så er der forsinkelse på, før at de her reaktioner, som fortæller, okay, det var måske lidt for meget, det var lidt for belastende, de kommer væsentligt senere, end man er vant til,
fra sin egen krop. Og det betyder, at folk med, i hvert fald med men efter hjernerystelse, ofte man siger, igen og igen bliver overrumplet af kroppens reaktioner, fordi der er den forsinkelse på, så er det tit svært at overskue, jamen, hvad var det lige, jeg gjorde, som gav den her reaktion. Så derfor er der en varm anbefaling omkring at have en form for ugekalender, et skema, hvor man løbende sådan plotter de større aktiviteter ind, sådan så man løbende kan holde øje med, hvad var det egentlig, jeg lavede sådan senest, og på den måde er det i hvert fald meget nemmere over tid at måske begynde at opdage nogle mønstre, og på den måde også nemmere at undgå nogle af de her overbelastninger, som altså nemt kan ske. Men det er også meget vigtigt at sige, at man kan ikke undgå at gøre for meget en gang imellem. Og det leder os så til det tredje kropsterapeutiske billede. At det er ikke dårligt, når din krop eller hjerne reagerer med det, man kunne kalde negative symptomer. At det er klart, at du selvfølgelig ikke presser dig selv, sådan, så du hele tiden har negative symptomer, men det vil nok også give sig selv, og det har du heller ikke lyst til. Så i stedet for at tænke, åh nej, nu har jeg gjort noget galt, fordi der opstår de her negative symptomer, så se på det på den her måde. Det er den måde, som din hjerne, din krop kommunikerer med dig på og fortæller dig, at okay, nu har du været aktiv, nu er det tid at give ned og hvile. Og det er måske i virkeligheden nok noget, som vi alle sammen egentlig kunne have gavn af at forstå lidt bedre. Jeg oplever, at mange mennesker de bliver meget frustrerede, når de bliver trætte, som om det var et tegn på svaghed. Men når vi er trætte, så er det jo ikke fordi, der ikke er energi, men så er det fordi, at hjernen, kroppen vurderer, jamen nu skal der ikke bruges mere energi på, at jeg render rundt og er aktiv og gør en masse ting. Nu skal energien bruges på at restituere og bygge op. Og det er det, vi oplever som træthed. Og på den måde synes jeg jo faktisk, det er et mirakel, at vi får lov at leve livet i den her fantastiske organisme, som jo faktisk er enormt god til at tage vare både på sig selv og på os. Så har du eller nogen, du kender, men efter en hjernerystelse, så håber jeg, at de her tre perspektiver forhåbentlig kan hjælpe. Derudover så har jeg også lavet en anden video, hvor jeg viser nogle øvelser, som kan være gavnlige, når man skal komme sig efter en hjernerystelse.